Hvad hatter du på Instagram? Kommentaren, hvorfor fanden kan jeg ikke tale i dag? Hvad så alle sammen? Og nu er vi der med den her Q&A. Så lad os bare gå i gang. Jeg har nogle spørgsmål her på YouTube. Så Cecilie Horns Landgren spørger, hvad er din yndlingsspil? Det vil jeg nok sige, at GTA 5 er lige for tiden. Fordi, ja, det kan være, at jeg kan spille det i en måned, men det er faktisk sjovt nok, når man spiller det med Lukas og sådan noget, og så skal det som gaming. Hvem er din yndlings YouTuber? Jacksonbach. Kan du lide min kanal? Behøver jeg overhovedet at svare? Ja. Vil du være dum eller homo? Ikke fordi jeg hader homoer, men jeg ser bare ikke drengen så attractive i. Så jeg vil hellere være dum. Hvad hedder du på Instagram? Hvad hatter du på Instagram? Jeg tror faktisk, at jeg hedder. Jeg hedder Oliver Lindgren. Jeg bruger det faktisk aldrig. Jeg bruger heller ikke Facebook. Nå. Jeg tror, var det det? Det var det. Hvad er det der? Nå, men det var det for den her video. Husk at like og subscribe og det der. Og hvis I gerne vil være med i en anden Q&A, så skal I bare skrive #Q&A down nede i kommentaren. Hvorfor fanden kan jeg ikke tale i dag? Ja. Husk, hvis I gerne vil, så skriver det bare dernede. Det er lige meget hvad det er, det hate eller ej, jeg gør det stadigvæk. Så vi ses bare i næste video. Hej hej.